jeg synes det er et godt koncept. Jeg er kommet af med alt mit brugte udstyr nu, og har fået lidt penge ind til shoppen og kan gå ind og købe lidt nyt. Så nu er der købt tøj for halvdelen af pengene igen, ja. Så kan der komme lidt i garderoben. Jeg synes, det er et fremragende koncept, i stedet for folk, de skal bøvle med at sælge det til private. Fordi der er sådan noget golfgrej, det forgår jo i og for sig ikke jo, så hvis man bare har det liggende til ingenting, kan man lige så godt få det realiseret og få det genbrugt jo. Jeg har rigtig meget udstyr til at stå hjemme, og vi er 3 i husstanden, der spiller golf. Så alternativet, den står derhjemme og samler støv, eller også på et tidspunkt går det på genbrugspladsen. Så det her koncept, det kan jeg godt lide. Komme ud og aflevere det, og andre kan få glæde af det, og jeg kan få lidt penge til det næste udstyr, jeg skal have.